vise Doppler-effekten. Og det første, jeg starter med at gøre, det er at finde lydens hastighed. Og den hedder B-lyd er lig lambda gange f. Og f, det er frekvensen, og lambda, det er lydbølgernes bølgelængde, og v-lyd, det er lydens hastighed. Og det her, det kan man også vise med en lille tegn, og det er det, vi gør her. Og det her, det er så vores bølgelængde, lambda. Og herude har vi ører, så vi kan se. Og det her, det er, når den er i stillestand. Vi kan også lave den, når bilen er i bevægelse, og den hedder så v-lyd er lig lambda 1 gange f1. Og det kan vi også lave som en lille tegning. Og her kommer det til at hedde lambda 1, i stedet for bare en lille lambda. Og her kan vi se, at bølgelængden de er kortere, end den er heroppe. Og det er grundet, når vi står i stillestand, og vi har vores ører her, og vi så har en bil her, så har den hele tiden samme lyd. Men når bilen så vælger at komme tættere på, så bliver lyden for os også højere, og bølgelængderne bliver derfor mindre. Og ud fra det her, så kan vi stille dem, for at finde Doppler-effekten, så kan vi stille de to ligninger op mod hinanden. Og det kommer så til at se sådan her ud. Lambda 1 gange f1 er lig lambda gange f. Og det kan vi så skrive om til f1 er lig lambda over lambda 1 ganget med f. Og lambda 1, det kan så også omskrives til lambda 1 er lig lambda minus u gange t0. Hvor u det er hastigheden, og to det er perioden. Og så vil vi så indsætte den ligning ned i vores lambda 1. Så den kommer til at hedde f1 er lig lambda over lambda minus u gange t0 ganget med f. Og det her, det vil vi så gerne, eller så vil vi gerne gange f ind på hvert led, og det gør jeg lige her på, så den kommer til at hedde sådan her, gange f. Og vi ved så også, at t0 gange f, t0 gange f, det er det samme som 1. Og det kan vi så sætte ind på pladsen her, men fordi det er 0, og det så vil gå ud med lambda f minus u, så skriver vi ingenting, og det går derfor ud. Så den kommer til at hedde f1 er lig lambda gange f over lambda gange f minus u gange f. Og vi ved, at lambda gange f, det er det samme som v-lyd, og derfor indsætter vi bare v-lyd, så den bliver f1 er lig v-lyd over v-lyd minus u gange f. Og det her, det er så Doppler-effekten.